Nu er alle holdene til E-Superliga Finals fundet. Nu skal du også med. Glæder dig til en fuldstændig fantastisk FIFA-fest med masser af aktiviteter hele dagen i vores store fanzone. Fuldstændig sindssygt! Få autografer og en FIFA-kamp mod E-Superliga-stjernerne. Og følg med, når E-Superliga Rookie League-finalerne løber af stablen. Det er sygt! Sidst men ikke mindst, så er der masser af dramatisk FIFA i absolut verdensklasse, når nogle af verdens bedste spillere dyster om trofæet. Det hele går ned lørdag den 7. december i Forum Horsens. Nej! Læs meget mere om finals på esuperliga.dk.